Kasper, din første halvsæson i FC København er så godt og vel overstået. Hvordan ser du tilbage på det år her? Jamen, jeg synes, at de sidste to måneder har jeg været rigtig glad altså for mine præstationer især. Jeg synes egentlig, at jamen, nærmest fra dag 1 af, så er jeg faldet rigtig godt til i klubben. Altså, det har været nemt at falde ind på holdet, og også rent socialt har det været ja, en rigtig god ny start for mig i Danmark. Så på den måde, så har jeg været rigtig glad, og man må sige, at de sidste par kampe, hvor jeg også har fået scorende mål, det har været prikken over i'et på efteråret. Hvordan har det været at vende hjem til dansk fodbold igen? Jamen, det har været dejligt, altså. Som jeg sagde før, det der, at jamen, rent socialt har det jo været ligesom, ja, har det været rigtig, rigtig nemt at falde ind i gruppen. Altså, der er rigtig mange unge mennesker, som jeg trives med, både herude i klubben, men også efter træning. Så på den måde, så har det været en rigtig god fornemmelse, jeg har haft indtil videre, jeg har sådan et halvt år er gået. Og hvis du selv sådan skal sætte nogle ord på din start her, og så hvordan det har, sådan du føler, det spiller nu. Hvad har sådan været det her forløb, du har været igennem? Nej, men altså, jeg synes, at det har selvfølgelig været lidt op og ned i starten, de første par kampe, hvor jamen, jeg spillede ikke særlig godt, og mit niveau, det var måske ikke ja, til at spille fast på holdet, men jeg synes egentlig, at jamen, som tiden den er gået, så føler jeg, at jeg har fået bidraget, eller fået vist nogle af de ting, som jeg tidligere ligesom har præsteret i Danmark, og på den måde, så føler jeg, at jamen, jeg kan godt være tilfreds med efteråret, og selvfølgelig for mig, der handler det om ligesom at blive ved med at putte på, og blive ved med at udvikle mig i forskellige facetter af spillet, og det er selvfølgelig også det, jeg går, det fornemmelse, jeg går på vinterpause med, at der er stadig nogle ting, jeg kan blive bedre til, og det skal jeg selvfølgelig have for øje. Hvad er det for en udvikling, der er sket her hen over efteråret? Nej, men altså, når man kommer til et nyt hold og kommer og skal lære ja, nye mennesker, så tager det selvfølgelig noget tid, før man føler sig helt ind i det. Men jeg synes egentlig, at man har kunne se, som tiden er gået, at jeg er faldet hurtigt ind på holdet efter en lidt ja, svingende start. Så på den måde, så handler det meget om tilvælling og tilpasning, og det har man også kunne se i mit tilfælde. Præcis, leverance. Kusk, en god position for at komme på afstand. Ej, sikke mål! Formidabelt sparket ind af Kasper Kusk, der er inde i en rigtig, rigtig god periode i øjeblikket. Hvad vil du huske det her efterår for? Jamen altså, jeg synes egentlig, at jeg vil egentlig huske efteråret for nogle af de kampe, hvor jeg ligesom har været på bænken, og man så kunne se den der ændring, som er sket, fordi at en ting er, at når man spiller rigtig godt, og alt det kører, så tænker man ikke så meget over tingene, men man tænker måske mest over tingene, når det ikke går så godt. Jeg vil måske huske det mest for en start, hvor det har været lidt svingende for mig. Så på den måde, så vil jeg huske tilbage på den ændring, som skete i løbet af efteråret. Og din egen indsats, de første 20 kampe, tror du var involveret i 14 mål, 7 mål har du selv scoret, og 7 assist, og sådan. Det er jo rimelig imponerende, må man sige. Hvad synes du selv om statistikken? Nej, selvfølgelig er det en rigtig god statistik. Jeg mindsker nok stadigvæk sidst, jeg var i Danmark, så havde en endnu bedre statistik, men jeg har været rigtig glad for den start, jeg har fået i klubben, og jeg synes, at jeg er blevet taget rigtig godt imod, og det har selvfølgelig også betydet meget for mig, at jeg så kom tilbage til Danmark igen og fået en ny start, og det føler jeg har fået i FCK. Hvordan har du fundet din rolle, sådan både på og uden for banen i truppen her? Nej, men altså, det har været rigtig nemt. Altså, i starten hører man jo meget på de der dårlige jydejokes, og jeg føler egentlig, at dem har, ligesom, dem har de lagt lidt til side, og jeg føler mig rigtig, rigtig godt tilpas, og så jeg er rigtig glad for at være her, og føler også, at jeg trives, ikke mindst uden for banen, så på den måde, så har det været en rigtig god start for mig. Hvordan går det med at finde den der indre københavner frem? Ej, det går ikke så godt. Jeg er stadigvæk der er stadigvæk en indre yde i mig, så på den måde, så går det nok noget tid nu, inden den bliver fundet frem, men så længe at det går, som det gør på banen, så tror jeg, det er lige meget, om jeg har en indre yde eller indre københavner ind i mig. Kampen sparkes i gang af Unibet.